en dag. Næste. Fandme sur. Så dør når det er noget helt hen til det. Nej, det gør vi ikke. Tager det bare ikke. Det er så godt ud der. Hey, når du flyver den her helikopter på vej hen til anden tag, så laver du bare liv der. Ikke godt? Ja. Mens du flyver i helikopteren, fordi så er der ikke til at opdage det ikke. Det var først. Behøver jeg lande op i toppen der? Hvad? Behøver jeg lande op i toppen der? Nå, nej, du skal ikke tage... Ja, Behøver jeg tage lande op? nej. Okay. Yes. Du behøver ikke lade det ud. Du er bare faldskærm. Så lige ud. Hop. Jeg føler bare, der er en længere nede her. Du fik det? Jo. Tiden er ved at løbe ud, sgu. Hvad? Tiden er ved at løbe ud for det her. Mhm. Så op der, så flyver over, du ved, hvad fanden er det her? Oven på et andet tag, ikke også? Ja, men helikopter der. Ja. Så laver du bare liv i helikopteren, mens du flyver. Jeg vidste faktisk kun, vi skulle til at vidste det. Ja. Men også har jeg bare rigtig lidt liv tilbage. Jeg tror bare, der er rigtig lidt liv tilbage. Ja, det er vist godt. Det er bare lige over faktisk. Ja. Ja, højre, højre. Nej. Ikke kig opad. Hvad er det? Er ikke det der? Jo. Skal det være? Ja, det er der. Jeg fik den ikke. Lækker. Den går i den bare laver liv. Okay, vej. Nej, det var der sgu ikke. Helt bollerne. Det gør næsten der. Den vej. Er du på henne? Ja, hop. Og så til højre, den vej, ja. Og ned. Og så på det skilt der, hvis du kan. Du kan ikke lade liv. Jo, lad lidt liv, inden du hopper. Og det gør du også på motorcyklen, når du er på motorcyklen. Yes. Så var du hele vejen hen. Og der er skiltet der, og så hopper du bare. Og så lav motorcyklen nu. Og så bare lav liv, når du er på motorcyklen. Den der. Kom nu lige, skide homo. Der. Hjelm på. Husk lige at sige noget, der jeg skal gå galt. Ja. Nu. Find en bil der. Hop af. Hop af. Det gik jo fint sådan, men så var det bare, så hopper det bare. Det gik jo fint, vi tager mere alligevel, ikke også? Så kan ikke forbi de skide rør der nu. Det går da helt godt. Nu tager jeg hele vejen hen. Det går ikke efter den her. Det er lige meget. Det går. Nej. Nu kommer jeg, mor. Som jeg lovede. Flyt dig i min grav. Så sidder du bare der.